Så, nu er det simpelthen blevet tid til noget, som vi ikke har prøvet at høre før her på GGstudios.dk. Og det er et shoutout, og det er til Martin Hargaard. Martin Hargaard, det er vores fætter, som har lavet YouTube længere end os faktisk. Og grunden til, at jeg giver ham et shoutout, det er fordi, at generelt fordi han laver nogle rigtig sjove videoer. Men her i december, der har han en julekalender, hvor han hver dag i december lægger, altså hans julekalender, det er en Vines, altså små 6, 7, 8 sekunders lange videoer, hvor han laver nogle sjove små ting hver dag. Men der kan vi toiletpapir! Hey, stop af, bro. Det er jul. Tak! Og det synes jeg virkelig, I skal gå ind og se. Og så subscribe, så I kan følge med, hvad han laver. Der er selvfølgelig link til ham i beskrivelsen og alt muligt. Så ja, det håber jeg sådan set bare, I vil gøre. Så ses vi en anden gang.